Hej og velkommen til videoserien Danskerne kan photoshoppe. Mit navn er René, også kendt som Seblook, og vi skal i dag snakke om et af Photoshops kerne værktøjer. Lad os kalde det værktøjer, i hvert fald lære, og nogle andre værktøjer, som vi kommer til at bruge for at forstå læres. Ja, så bliver meget at se til, så lad os se at komme i gang. Okay, så nu er vi så inde i Photoshop, og lad os starte med at lave et nyt dokument, som vi lærte sidste gang, i file new eller Ctrl N. Jeg laver et nyt dokument i 1000x500 pixels, og herover ser vi lærerpanelet. Lige nu ser dit Photoshop højst sandsynligt sådan her ud, hvis man resetter Essentials, hvor vi heroppe har nogle indstillinger, der gemmer, hvordan panelerne bliver vist. Lad os lave et nyt workspace, og I kan se, at jeg har lavet i forvejen, der hedder læres, men jeg laver et nyt, der hedder kun lærerpanel. Og mere, lad os kalde det. Og her der highlighter vi simpelthen lære, så jeg tager fat i de her andre vinduer, lukker dem. Skal ikke bruge channels, skal ikke bruge paths, skal ikke bruge colors og swatches. Så dem lukker vi simpelthen bare, og vi skal heller ikke bruge de her, hvad er det, history, og den skal vi faktisk bruge senere. Så lad os, nu lukker vi åbner senere. Okay, så nu har vi gemt et workspace, hvor vi kun har layers. Hvis du foretrækker et andet, så kan du bare trykke Essentials igen, eller bare Reset Essentials. Lad os tage den her lærerpanel, eller den her workspace, hvor vi kun havde lærerpanel og de her værktøjer herover. Så ja, herover der er værktøjspanelen, hvor vi måske i dag skal bruge nogle værktøjer, og herover er lærerspanelen, og den er især vigtig for den her tutorials. En anden bjælke, der er heroppe, det er indstillinger på værktøjet, så vi kan se lige nu har jeg valgt mit firkantet markeringsværktøj, og den har nogle forskellige indstillinger. Det samme vil Magic Wand have, og Crop Tool have, som I kan se herovre er nogle forskellige indstillinger. Er der nogle vinduer, du specielt savner, så bare husk, at du altid kan gå her på Window, og så åbne det igen. Et eksempel kunne være Swatches, som vi lukkede. Så vil den poppe op, og så kan du lige sætte den ind igen. Så det er altså lige, hvordan man lige sætter Photoshop op til ens egen præferencer. Okay, så lad os starte med at forstå layers. Herover lærerpanelet, og det er faktisk et hierarki, der bestemmer, hvordan man får vist billederne. Så lige nu har vi et lag, altså layers, og det er så selvfølgelig det eneste, der bliver vist. Hvis vi så har lavet et nyt lag, det gør man hernede på det her ikon, create a new layer. Og lad os sige, at vi fyldte den med, det kan vi gøre op i Edit Fill. Lad os fylde den med en farve. Den her rød farve blev det så. Farven kan ændres ved at gå hernede, og så klik, og så vælge en farve, du godt kunne tænke dig. Okay, så nu har vi to lag. Og vi kan sådan set ikke se igennem laget, fordi at det øverste lag fylder 100% i højden, 100% i bredden. Derfor kan vi ikke se det nederste. I Photoshop, det kan du skrue lagene ved de her øjne. Lad os sige, at jeg ikke vil se på det røde mere. Så er laget der bare skjult. Altså det er der stadigvæk. Photoshop vælger bare ikke at gemme den. Så lad os se den igen. Og så vil vi introducere noget, der, vi vil introducere selections. Selections, de ser sådan her ud. Jeg laver en firkantet selection, men vi kunne også have taget en custom selection, som kan laves som lasso tool, som kunne være helt vildt skør som sådan her. Men vi tager den her firkantet selection værktøj. Når man allerede har en selection, så kan man fjerne igen ved at deselect. Det foregår op i select, og så deselect. Men det er simpelthen en sindssygt vigtig genvej, Ctrl D, så den lærer vi med det samme. Ctrl og D. Og så laver vi sådan set en firkant nu. Jeg har lavet en firkant, og jeg slettede halvdelen af det her lag. Så nu har vi en nærmest kvadratisk firkant. Som I kan se igen. Måden I gjorde det på, det var selvfølgelig først at markere, og så trykker jeg delete, mens det her lag var markeret. Hvis jeg var hernede, så ville jeg slet fra det her lag, bortset fra, at det ikke kan lade sig gøre, fordi at det her lag har et låst ikon, og så vil Photoshop ikke vælge det, det vil ikke redigere i det, det vil ikke noget som helst i det. Så det vil kun foregå heroppe. Så nu har jeg slettet det ved at markere og trykke delete, og så husker vi genvejen Ctrl D for deselect. Nu kommer der en anden vigtig genvej. Ligesom man bruger for at rykke rundt på laget, det røde lag,
så får man nogle gange brug for at resize og rotere osv. Så det der har vi noget, der hedder free transform, så vidt jeg husker, ligger det under edit. Så her er free transform, og det er sådan set transform med alle de her elementer ind i sig. Den kan vi tilgå ved at trykke Ctrl-T, og så vil vi få den her lille menu op, hvor vi kan gøre laget mindre, eller rotere det lidt. Vi går over højre klik, og så trykke perspektiv, eller var, hvis vi skal få det til at ligne et stykke papir, eller noget i den dur. Og trykker Enter for at acceptere sine indstillinger. Og nu har vi sådan set et lidt skørt lag. Men det her lag, det kunne jeg godt tænke mig 2 af. Så det er bare at gå op til laget, og højre klik og trykke Duplicate. En anden version til det er bare at have lavet markeret, og så trykke Ctrl ja. Og så kan vi se, at vi lavede en kopi af det her. Til hvert eneste lag, der kan du lave nogle adjustments. For at gå op i Image Adjustments. Og de kan altså bruges til at lave nogle redigeringer i billeder, men også sådan nogle her, altså fotobilleder, for eksempel sort og hvid og så videre. Men det kan også bruges i det her til at bare ændre pixels farverne. Så jeg vælger Hue Saturation, og med den der kan jeg skrue ned for lyset på det her lag, og jeg vælger at gøre det her lag fuldstændig sort. En ting der er vigtig i Photoshop, det er at holde hierarkiet, eller holde styret på tingene, så jeg dobbeltklikker lige, og så skriver jeg sort lag, og trykker tab, så går man nemlig ned til næste, og kan skrive, så jeg skriver rød lag. Så nu kommer, hvordan selve hierarkiet i Photoshop fungerer. Lige nu er det det sorte lag øverst, og hvis jeg lige rykker det lidt til venstre, og lægger det røde lag lidt til højre, så kan vi se, hvordan tingene overlapper hinanden. I bunden der har vi det 100% hvide, så det dækker det nederst i bunden, og de andre ting ligger ovenpå. Ligesom i hierarkiet ligger de andre ting ovenpå. Som nok kan gætte så hvis vi hiver det her lag, det røde lag, og lægger det i toppen, så vil det altså overlappe det sorte lag, fordi det nu er øverst i hierarkiet. En anden ting, der er vigtigt at forstå ved lære, som du kan se i den her lille thumbnail hernede. Så kan du se, at der er sådan nogle mærkelige tegn ude i billedet, som ikke eksisterer herovre. Og hvis jeg lige skjuler både det hvide lag hernede, baggrund, og det røde lag, så kan du se, at der er sådan nogle tern herovre. Og det er, Adobes, eller jeg tror faktisk flere programmer, der bruger det, det er deres tegn, deres symbol på, at det her billede er transparent. Hvis du gemmer det her nu, så vil du kun få det røde lag med ud, medmindre du gemmer JPEG, og det understøtter ikke de her transparente ting, så vil det bare lave det hele hvidt. Men PNG er altså et filtype, der understøtter det her, og hvis du gemmer det her som PNG, så vil du kun få den her med ud, og ikke andet. Ikke noget lag, ikke noget som helst. Til hvert, der er nogle flere indstillinger til hver eneste lag, man kan lave. Blandt andet så er der noget, der hedder Opacity, og det er sådan set gennemsigtigheden på dansk. Hvis du skruer det ned til 50%, vil det her lag, det her eksempel rød lag, altså være 50% gennemsigtig. Så hvordan vil det så se ud med transparent? Her kan vi jo se, hvis vi lige gemmer det her lag igen, at det nu er blevet gennemsigtigt. Vi kan se det her tegn. Nu trykker jeg lige på det låste lag, og så brokker Photoshop sig. Så vil vi ligesom se igennem til de her transparente lag og se, at billedet er transparent. Og her vil det røde blandt andet prøve at mixe med det sort, ligesom her vil det mixe med det hvide. Okay. Så der er altså nogle andre lag i Photoshop, som der er vigtigt at forstå. Nu vil jeg gerne introducere text tool til jer. Og jeg vil faktisk gerne slette de her lag, for dem får vi brug for længere. Så jeg markerer og trykker delete og delete. Så laver jeg et nyt lag nu. Og det er med text tool, så jeg trykker på tid, og så skriver jeg: dette er en god tutorial. Og så har vi sådan set et specielt lag nu, et tekstlag. Et andet eksempel på lignende lag, det kunne være et path-lag, som vi kan lave en form ud af. Hvis vi trykker på det her path hernede, så kan vi lave det med pen tool. Pen tool kunne være en path, men vi tager så laver et firkantet eksempel. Og nu sagde jeg path, og nu mener jeg sådan set en shape. Jeg laver sådan en shape her. Og vi kan se, og vi kan se, at nu eksisterer der endnu et specielt lag. Jeg rykker lige lidt rundt for sjovs skyld. Og ved de her lag, der kan man altså ikke redigere, ligesom vi kunne i de andre lag. Vi så blandt andet, at man kunne markere og så trykke Ctrl D,
Det siger Photoshop nej, eller markere, tryk delete, og så vil vi slette de her pixels, der er markeret. Det siger Photoshop nej til. Og grunden til det er, at Photoshop vil arbejde med noget, der hedder rasterize. Eller først vil Photoshop rasterize lagene. Lige nu er der altså nogle lag, der indeholder nogle data. Det her lag, det indeholder data om, hvad der står. Ja, selvfølgelig fonten. Og så kan du så derfor skrue op og ned på størrelsen af billedet, uden at det mister kvalitet. For at man skal kunne arbejde i det, så vil Photoshop have, at det skal være pixels. Og det kan man sådan set gøre ved at højreklikke og trykke rasterize. Nu kan vi se, at det ligner et normalt lag, og vi kan sådan set markere, og så trykke delete. Jeg har ikke engang set, at jeg har stadig forkert. Fordi nu eksisterer fonten ikke længere. Det er altså bare pixels på Photoshop, og ikke længere en shape eller en font. Så hvis jeg gør det stort igen på Ctrl-T, som vi kender, så vil vi se, at vi vil få pixelsfejl, og det ser rigtig, rigtig grimt ud. Så det samme vil altså ske herover. Hvis jeg rasterize det her lag, så kunne jeg slette det. Man kan blandt andet også slette med viskglædet herover, erase tool, der får frem på E. Og så vil man altså kunne slette enkelt dele af det her lag. Så det her det var faktisk slutningen på video nummer 2, hvor vi lige lærte lidt om Photoshop layers, lige basics faktisk, hvor vi tog fra begynder til at lige forstå layers i hvert fald, og lidt Photoshop terminologi og så videre. Over i video 3 i Danskerne kan Photoshop, der skal vi snakke lidt videre om det her. Vi færdiggør den her session, vi sådan set har i gang i, og vi snakker lidt om blending style, blending modes, vi snakker om history, hvordan man fortryder i Photoshop, og så snakker vi også lidt kort om adjustments og lagmasken. Ja, så jeg håber vi ses derovre her igen. Til de her transparente lag, se at billedet er transparent. Og her vil det røde blandt andet prøve at mixe med det sort, ligesom her vil det mixe med det hvide. Okay. Så der er altså nogle andre lag i Photoshop, som der er vigtigt at forstå. Nu vil jeg gerne introducere text tool til jer. Og jeg vil faktisk gerne slette de her lag, for dem får vi brug for længere. Så jeg markerer der, trykker delete og delete. Så laver jeg et nyt lag nu. Og det er med text tool, så jeg trykker på T'et, og så skriver jeg: dette er en god tutorial. Og så har vi sådan set et specielt lag nu, et tekstlag. Et andet eksempel på lignende lag, det kunne være et path-lag, som vi kan lave en form ud af. Hvis vi trykker på det her path hernede, så kan vi lave det med pen tool. Pen tool kunne være en path, men vi tager så laver et firkantet eksempel. Og nu sagde jeg path, og nu mener jeg sådan set en shape. Jeg laver sådan en shape her. Og vi kan se, og vi kan se, at nu eksisterer der endnu et specielt lag. Jeg rykker lige lidt rundt for sjov skyld. Og ved de her lag, der kan man altså ikke redigere, ligesom vi kunne i det andre lag. Vi så blandt andet, at man kunne markere og trykke Ctrl-D. Det siger Photoshop nej, eller markere, tryk delete, og så vil vi slette de her pixels, der er markeret. Det siger Photoshop nej til. Og grunden til det er, at Photoshop vil arbejde med noget, der hedder rasterize. Eller først vil Photoshop rasterize lagene. Lige nu er der altså nogle lag, der indeholder nogle data. Det her lag, det indeholder data om, hvad der står. Ja, selvfølgelig fonten. Og så kan du så derfor skrue op og ned på størrelsen af billedet, uden at det mister kvalitet. For at man skal kunne arbejde i det, så vil Photoshop have, at det skal holde hierarkiet, eller holde styret på tingene. Så jeg dobbeltklikker lige, og så skriver jeg sort lag, og trykker tab. Så går man nemlig ned til næste, og kan skrive, så jeg skriver rød lag. Så nu kommer, hvordan selve hierarkiet i Photoshop fungerer. Lige nu er det det sorte lag øverst, og hvis jeg lige rykker det lidt til venstre, og lægger det røde lag lidt til højre, så kan vi se, hvordan tingene overlapper hinanden. I bunden der har vi det 100% hvide, så det dækker det nederst i bunden, og de andre ting ligger ovenpå. Ligesom i hierarkiet ligger de andre ting ovenpå. Som nok kan gætte så hvis vi hiver det her lag, det røde lag, og lægger det i toppen, så vil det altså overlappe det sorte lag, fordi det nu er øverst i hierarkiet. En anden ting, der er vigtigt at forstå ved lære, som du kan se i den her lille thumbnail hernede. Så kan du se, at der er sådan nogle mærkelige tegn ude i billedet, som ikke eksisterer herovre. Og hvis jeg lige skjuler både det hvide lag hernede i baggrunden og det røde lag,
så du se, der er sådan nogle tern herovre. Og det er, Adobes, eller jeg tror faktisk flere programmer, der bruger det, det er deres tegn, deres symbol på, at det her billede er transparent. Hvis du gemmer det her nu, så vil du kun få det røde lag med ud, medmindre du gemmer JPEG, og det understøtter ikke de her transparente ting, så vil det bare lave det hele hvidt. Men PNG er altså et filtype, der understøtter det her, og hvis du gemmer det her som PNG, så vil du kun få den her med ud, og ikke andet. Ikke noget lag, ikke noget som helst. Til hvert, der er nogle flere indstillinger til hver eneste lag, man kan lave. Blandt andet så er der noget, der hedder Opacity, og det er sådan set gennemsigtigheden på dansk. Hvis du skruer det ned til 50%, vil det her lag, det her eksempel rød lag, altså være 50% gennemsigtig. Så hvordan vil det så se ud med transparent? Her kan vi jo se, hvis vi lige gemmer det her lag igen, at det nu er blevet gennemsigtigt. Vi kan se det her nu trykker jeg lige på det låste lag, og så brokker Photoshop sig. Så vil vi ligesom se igennem. Hej og velkommen til videoserien Danskerne kan photoshoppe. Mit navn er René, også kendt som Seblook. Og vi skal i dag snakke om et af Photoshops kerne værktøjer. Lad os kalde det værktøjer, i hvert fald lære. Og nogle andre værktøjer, som vi kommer til at bruge for at forstå læres. Ja, så bliver meget at se til, så lad os se at komme i gang. Okay, så nu er vi så inde i Photoshop. Og lad os starte med at lave et nyt dokument, som vi lærte sidste gang i File, New eller Ctrl-N. Jeg laver et nyt dokument i 1000x500 pixels. Og herover ser vi lærerpanelet. Lige nu ser dit Photoshop højst sandsynligt sådan her ud, hvis man resetter Essentials. Hvor vi heroppe har nogle indstillinger, der gemmer, hvordan panelerne bliver vist. Lad os lave et nyt workspace. Og I kan se, at jeg har lavet i forvejen, der hedder læres, men jeg laver et nyt, der hedder kun lære panel og mere. Lad os kalde det. Og her der highlighter vi simpelthen lære, så jeg tager fat i de her andre vinduer, lukker dem. Skal ikke bruge channels, skal ikke bruge paths, skal ikke bruge colors eller swatches. Så dem lukker vi simpelthen bare, og vi skal heller ikke bruge de her, hvad er det, history. Jo, den skal vi faktisk bruge senere. Så lad os, nu lukker vi åbner senere. Okay, så nu har vi gemt et workspace, hvor vi kun har layers. Hvis du foretrækker et andet, så kan du bare trykke Essentials igen, eller bare Reset Essentials. Lad os tage den her lærerpanel, eller den her workspace, hvor vi kun havde lærerpanel og de her værktøjer herovre. Så ja, herover der er værktøjspanelen, hvor vi måske i dag skal bruge nogle værktøjer, og herover er lærerspanelen, og den er især vigtig for den her tutorials. En anden bjælke, der er heroppe, det er indstillinger på værktøjet, så vi kan se lige nu har jeg valgt mit firkantet markeringsværktøj, og den har nogle forskellige indstillinger. Det samme vil Magic Wand her og Crop Tool her, som I kan se herovre er nogle forskellige indstillinger. Er der nogle vinduer, du specielt savner, så bare husk, at du altid gå her på tryk Window, og så åbne det igen. Et eksempel kunne være swatches, som vi lukkede. Så vil den poppe op, og så kan du lige sætte den ind igen. Så det er altså lige, hvordan man lige sætter Photoshop op til ens egen præferencer. Okay, så lad os starte med at forstå layers. Herover lærerpanelet, og det er faktisk et hierarki, der bestemmer, hvordan man får vist billederne. Så lige nu har vi et lag, altså layers, og det er så selvfølgelig det eneste, der bliver vist. Hvis vi så har lavet et nyt lag, det gør man hernede på det her ikon, Create a new layer. Og lad os sige, at vi fylder den med, det kan vi gøre op i Edit Fill. Lad os fylde den med en farve. Den her rød farve bliver det så. Farven kan ændres ved at gå hernede, og så klik, og så vælge en farve, du godt kunne tænke dig. Okay, så nu har vi to lag. Og vi kan sådan set ikke se igennem laget, fordi at det øverste lag fylder 100% i højden, 100% i bredden. Derfor kan vi ikke se det nederste. I Photoshop det kan du skrue lagene ved de her øjne. Lad os sige, at jeg ikke vil se på det røde mere. Så er laget der bare skjult. Altså det er der stadigvæk. Photoshop vælger bare ikke at gemme den. Så lad os se den igen. Og så vil vi introducere noget, der, vi vil introducere selections. Selections, de ser sådan her ud. Jeg laver en firkantet selection, men vi kunne også have taget en custom selection, som kan laves som lasso tool, som kunne være helt vildt skør som sådan her. Men vi tager den her firkantet selection værktøj. Når man allerede har en selection, så kan man fjerne den igen ved at deselect. Det foregår op i select, og så deselect,
Men det er simpelthen en sindssygt vigtig genvej, Ctrl D, så den lærer vi med det samme. Ctrl og D. Og så laver vi sådan set en firkant nu. Jeg har lavet en firkant, og jeg slettede halvdelen af det her lag. Så nu har vi en nærmest kvadratisk firkant. Som I kan se igen. Måden I gjorde det på, det var selvfølgelig først at markere, og så trykker jeg delete, mens det her lag var markeret. Hvis jeg var hernede, så ville jeg slet fra det her lag, bortset fra, at det ikke kan lade sig gøre, fordi at det her lag har et låst ikon, og så vil Photoshop ikke vælge det, det vil ikke redigere i det, det vil ikke noget som helst i det. Så det vil kun foregå heroppe. Så nu har jeg slettet det ved at markere og trykke delete, og så husker vi genvejen Ctrl D for deselect. Nu kommer der en anden vigtig genvej. Ligesom man bruger for at rykke rundt på laget, det røde lag, så får man nogle gange brug for at resize og rotere osv. Så det der har vi noget, der hedder free transform, så vidt jeg husker, ligger det under edit. Så her er free transform, og det er sådan set transform med alle de her elementer ind i sig. Den kan vi tilgå ved at trykke Ctrl T, og så vil vi få den her lille menu op, hvor vi kan gøre laget mindre, eller rotere det lidt. Vi går over højre klik, og så trykker perspektiv, eller var, hvis vi skal få det til at ligne et stykke papir, eller noget i den dur. Og trykker Enter for at acceptere sine indstillinger. Og nu har vi sådan set et lidt skørt lag. Men det her lag, det kunne jeg godt tænke mig 2 af. Så det er bare at gå op til laget, og højreklik og trykke Duplicate. En anden version til det er bare at have lavet markeret, og så trykke Ctrl ja. Og så kan vi se, at vi lavede en kopi af det her. Til hvert eneste lag, der kan du lave nogle adjustments. For at gå op i Image Adjustments. Og de kan altså bruges til at lave nogle redigeringer i billeder, men også sådan nogle her, altså fotobilleder, for eksempel sort og hvid og så videre. Men det kan også bruges i det her til at bare ændre pixels farverne. Så jeg vælger Hue Saturation, og med den der kan jeg skrue ned for lyset på det her lag, og jeg vælger at gøre det her lag fuldstændig sort. En ting der er vigtig i Photoshop, det er